Hej, Bia. Hej, mor. Nå. Vi er ved at pakke os ting først. Ellers kan vi aldrig komme derhen. Hvor er det, I skal hen? Langt væk. Hvorfor? Vi skal flytte langt væk, fordi vi synes, vi skal jo rejse, fordi det synes vi. Nå, så I skal flytte? Ja, og vi skal også tage et telt med. Okay. Fordi vi har ikke vores egen hus. Nå, okay. Er der andet, I skal have med? Ja, vi skal også have noget tøj med. Nå, okay. Ellers kan vi aldrig gå i vinter eller noget. Nej, så kommer I til at fryse. Ja, og vi skal også... skal vi også have noget vintertøj, sommertøj og sådan. Og vi skal også have regntøj på. Og rulleskøjer. Og vi skal altså også gøre noget masser af ting. Rigtig mange. Hvad skal I spise? Vi fisker nogle fisk. I fanger nogle fisk? Ja, og mor, vi tænkte også på, om vi kunne få nogle ting af dig. Fordi vi har noget masser mad. Men hvad så, når I spiser det mad? Så fanger vi nogle fisk. Ja, så fanger vi bare flere fisk. Og så skærer jeg det i stykker, så vi kan spise det. Og vi skal også have nogle knive med, hvis der er noget. Ja, og vi har noget legetøj. Og noget papir, så vi kan skrive sådan noget. Okay. Og vi har også en rygsæk. Og så skal vi også love, at vi skriver et brev. Skriver et brev til mig? Ja, og det er også her. Fordi ellers kan vi aldrig lave nogle breve til alle sammen. Og vi skal også have nogle kuvierter. Ja. Så vi kan... Men lad mig lige høre, hvor er det, I skal flytte hen? Det ved vi faktisk ikke nu. Vi kan flytte langt væk. Ja, altså, hvor vi bor tæt på et sø eller sådan, hvor man må gerne tage fisken. Okay. Men tror I ikke, I kommer til at savne mig? Vi kan bare gå hen til dig. Nej, fordi vi bor jo langt væk. Nå ja. Så vi kan skrive et brev og tegne dig så meget, vi tror jeg ikke kan lide. Ja, og hvis der kommer noget postbus, så... Og hvis der kommer noget post, så kan du i postkassen til os, så kan du bare sende det. Men jeg kan jo ikke sende det, hvis jeg ikke ved, hvor I bor. Jo, fordi så kan du bare lige sige, de bor langt væk. Nå, Rigtig langt. og så kan posten godt finde jer, tror jeg. Ja, så tror jeg nok. Fordi det sker bare. Nogle gange, det kender hun ikke. Men jeg tror, hun kan jo ringe til mig, fordi jeg tager telefonen med. Og du tager telefonen med? Ja. Men hvad nu, når telefonen dør for strøm? Så ved jeg ikke, hvad jeg skal. Den her skal få vandet. Nå, men farvel! Farvel!